så kom de til... Så kom de til det sjove. Se, kylling, hvad jeg sagde til kom til det sjove. Se selv. Jo, kom nu, kylling. Der er ikke noget at være bange for. Se, der er 2 stole og 2 tallerkener og 2 kopper. Og de er lavet til os. Kom nu, kylling. Nej, du skal ikke være bange, kylling. Kom. Nej, kom nu den her vej. Du skal overhovedet ikke være bange, fordi at det er ligesom med hokus pokus, ikke? Det er mig, der har forstand på det, så det er til at sætte dig bare ned. Der er ikke nogen kylling. Nej. Så skal du have noget saft? Okay, så får du lige noget saft her, ikke? Værsgo. Og så lige til mig selv. Værsgo. Tak. Kom, kylling, så skal vi have nogle småkager. Værsgo. Så. Ej, hvor smager det altså godt, det her. Var det så ikke rigtigt, at vi kom til det sjove, hva'? Det gør vi nemlig. Ja, det vi har, det smager dejligt nu, ikke? Skål, kylling! Skål! Så, kylling, nu skal vi have noget lavkage. Ja, jubi. Så, nu skærer jeg først et stykke til dig, ikke? Så skal vi lige skære ned her. Nej, hvor ser den altså lækker ud. Så, kylling, hvad vil du have? Stort vil du have? Så stort. Ja. Så får du lige noget kage her, ikke? Ja, vupti! Det kom lige op. Vil du have lidt mere? Sådan, ikke? Så kan du få igen bagefter. Så skal jeg lige have noget også. Så skal jeg lige have... Jeg skal have sådan et stykke her. Så. Vupti! Så. Nej, hvor lækkert. Så. Hvor det dejligt, hva'? Ja, skål, kylling. Så skal lige have... Skål! Nu bliver vi fulde i saftevand. Ja. Skal du have mere? Okay, det kan jeg godt få. Jeg kan godt lige få noget mere her. Værsgo. Og så tager jeg lidt der også. Værsgo til mig. Værsgo. Og så skal vi lige have noget saft, ikke? Der spildte jeg lidt. Det var ikke så godt. Så. Skål. Der kommer nogen, kylling! Hurtigt! Du må lige... Skynd dig, kylling.